to me! Du skal vågne nu. Hvad snakker du? Du skal vågne nu. Du skal vågne nu. Christina, du skal vågne nu. Du skal vågne nu. Christina, du skal vågne nu. Christina, du skal vågne nu. Du skal vågne nu. Christina, du skal vågne nu. Christina, du skal vågne nu. Du skal vågne nu. Christina, du skal vågne nu. Du skal vågne. Vågn op. Hey. Du skal vågne nu. Hey, kom. Vågn op, Christina. Du skal vågne nu. Du skal vågne nu. Hallo. Hey, Christina. Hallo. Du skal vågne nu. Hallo. Vågn op. Hey, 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 hey. Rolig. Rolig. Christina. Hey, rolig, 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 rolig. Det skal nok gå. Hey, rolig, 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 rolig. Hey, jeg har brug for hjælp. Kom med noget roligt! Nej, with me.